Hej, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg nogle kammerater med, og vi skal simpelthen lige ind og spille noget YO. YO, det er mega fedt. Det anbefales. Okay. YO The Games. Fantastisk side. Prøv den ud. Jeg lægger et link nede i beskrivelsen, så jeg kan tjekke den ud. Yes. Se nu. Russian car driver. Ja. Yes. Nu er vi inde på YO The Games. Som I kan se her, der er mega mange spil. Lad os lige prøve et af spillene. Lad os prøve den her. Moto X3M3. Det ser mega spændende ud. Miami. Vi skal ikke tage af, hvis min computer er meget langsom. Den skal til reparation. På tidspunkt. Jeg tror, der er virus på. Jeg er lidt snottet. Okay. Så kommer der noget. Kom nu. Øj, mand, jeg kan ikke spille det spil. Okay. Jeg tror, jeg prøver det her Working Car Driver. Prøv lige at se musen, den er helt mærkelig. Downloading nu. kun 99,9 MB. Seriøst. Vi laver en gaming kanal derinde. Det skal vi godt. Vi laver en gaming kanal. Vi laver en gaming kanal. Okay. Skip ad. Det kunne det være mega god idé. Det var mega god idé. Og så laver vi sådan sådan nogle mega amatørspil, ikke også? Ja. Nej, så er det sådan Malte. Prøv lige at se det her spil. Nej, drenge, så er det sådan Malte Gustav og Oscar Games. Nej. MGO Games. MOG Games. Parking, drenge, jeg spiller parking. Nej, for jeg skal... Nej! Luk for vi får lyden. Vi laver bare en local save her. Okay. Accelerate. Vi kører. Backflip! Jeg tror, de kan høre det. Hey, drenge, så jeg må tage det der nu. Vi prøver igen. Se her. Se her, gør man. Det var også mega sejt. Nå, men Det var det for i dag, var det ikke? det var den video for i dag. Hej.